1, 2, 3, 4. Ved du egentlig, hvad du vil, så ring nu til mig, eller hvad? Ring nu og gør mig lidt glad. Ring. Ring nu til mig. Jeg elsker det der, du vil hisse op i omkvædet der, ikke? Fordi hvad er det egentlig, du vil, og har du tænkt dig at ringe og sådan noget? Altså, det er genialt, den opbygning. Man får se lige omkvædet, Hvordan du får Altså, jeg vil gerne tage den ordentligt. Jeg synes, det er cool, det der. Det er en god stemme, umiddelbart. Jeg tænker, hvor er du? Stiger ud i natten, ser en selv for den er penge. Jeg går hvileløst omkring, foretager mig ingenting. Stiger ud i natten, ser en skærs for den er penge. Alene skal jeg vente i det her. Jeg tænker, hvor er du? Stiger ud i natten, ser en selv for den er penge. Jeg går hvileløst omkring, foretager mig ingenting. Stiger ud i natten, ser en skærs for den er penge. Alene skal jeg vente i det her. Så Den sparker røv. ring nu til mig, eller hvad? Så Skide godt. Vild koreografi også. jeg spillede egensteater.